Bliver hos jer. Han vil være hos dig. Kan du forstå det? Han er jo bare et barn. Han er et rigtigt menneske, og han har lov til at vælge sine egne handlinger. Jeg bliver hos dig, far. Går med dig. Spedalsk er Guds straf, Magnus. Har du tænkt over det? Du har syndet mod Gud, og nu straffer han dig. Men hvad har jeg gjort? Jeg har altid passet mit arbejde og været en ærlig mand. Synd behøver ikke at være noget, man har gjort, men noget, man har tænkt. Ja. Velkommen. Hvad ellers kan man sige? Ikke rør mig. Gøjler, Kom. hej lille ven. Vis din nye ven rundt her på gården. Det er jo dit job. Javel. Goddag. Hvad hedder du? Det er min søn, Peder. Men han er jo rask. Jeg bliver hjemme hos min far. Det giver jo problemer. Du må hellere sove hos mig. Nej, jeg bliver ved min far. Du må heller gøre, som hun siger. Nej, jeg bliver ved min far. Herover sover jeg, og du skal sove der på bænken. Har I andet tøj med, det jeg har på? Jeg har en hue og en trøje derhjemme. Det må vi have fat i. Nu er du ikke fræk, vel? Du er i hvert fald ikke nysgerrig. Du har ikke engang spurgt om dit navn. Hvad hedder du? Søster Martha. Se, vi har fundet en hest hjem. Vil du klappe den? Det er godt nok en fin hest, hva'? Må jeg ikke klappe den? Det kan være, at jeg kan lære ved. På den.